Velkommen til Webmatematiks forældreside. Vi tror på, at alle kan lære matematik. Men dit barn kan selvfølgelig møde nogle udfordringer på vejen. Og det er ikke altid, at de her udfordringer faktisk handler om selve matematikken. Her på den her hjemmeside, der kan du få et indblik i, hvad det er for nogle andre udfordringer, dit barn kan møde i matematikfaget. Siden den er opdelt i to, artikler og temasider. I artiklerne, der kan du få et indblik i, hvad det er, de her udfordringer, dit barn kan have, de kan skyldes, og på temasiden der kan du få værktøjer til, hvordan du kan få nogle snakke med dit barn om forskellige matematiske emner. Vi håber rigtig meget på, at vores materiale kan være med til, at du sammen med dit barn kan finde glæden med matematikken.